længere jeg kom ned igen. Vi har kørt det til Mørke. Jeg snakker ikke om Line nu, for der skulle det skulle være fordi de tre andre, de holdt stille i første sving. Mikkel Rasmussen, Holger Bund, Jonas Madsen, Thor. Se Michael, han går til, han peger lige der store ved 6'er og sådan noget. Han vil ikke have en mere. Og det vil han ikke. Han har sagt det. Det har han selv. Det var ham selv, der ville have, når han selv. Se, så tager han ham lige udenom dernede. Det er smukt. Ham der lige var på 50 i den sort. Så nu skal han bare have en ny Fiesta. Nej, han kan få den der. Også med den motor i. Ja, det er så min motor. Den er lækker. Jonas Madsen. Dennis Sørensen. Jo, det var vi sidste år. Det kun, at du kan bunke af. Det er Se det, Kold. nævnt igen. Det er Sidste år, der smed jeg en motor i den der. Eller far smed dagen efter, jeg var ude at køre. Og så i starten, når der skiftede en motor i den der igen. Og så tog han udenom igen. Han ligger sgu godt. Han havde bare lige det der lille forskel. Han kører med hovedet. Gør han? Han gør ikke sådan rigtig... Nej, men det var bare to forsøg i Jonas Madsen, den med forbi udenom. Så gør man det. Er der ikke et eller andet med den? Så langt så plejer han ikke. Så langt så plejer han ikke. Han tog Mikkel i færden. Ej, den lyder helt dårlig. Jeg tror, nej, han kører sgu videre. Der er nogen, de kører bare ud. Ja, han har taget en chance. Han skal bare køre pænt. Jeg skal bare køre med hovedet. Så han bare med videre. Nu håber jeg fandme ikke, det kommer til at regne. Dengang jeg lige var startet i lærer, der gjorde jeg på en kundebil. Der har jeg bare set svindlerne lige rette ruder. Det er også i rette ruder. Der er heller ikke på ruder, det var ikke så skidt. Tag et billede væk, så kigger lige ud og så inden og Og bare. jeg er ikke månedens medarbejder, det vil jeg lige sige. Indsamlet! Jo, han vil ikke.